spiller Dina, som bor i Birkene. Jeg er en ret vild person. Jeg er ret modig, synes jeg selv. Når du ser på andre mennesker, så viser du dem alle de ting, som de skammer sig over. Jeg er selvfølgelig meget ensom. Jeg har ikke nogen venner, fordi ingen tør kigge på mig. Der er ikke nogen, der vil have, at hun ser deres hemmeligheder, og skammer sig over sådan. Jeg kan ikke se hans skyld. Han skammer sig over meget, men han har ikke slået sin far eller sin familie ihjel. Jeg leder ligesom efter en ven, og jeg har fået at vide, at jeg har... Ja, altså, jeg skal nok finde en, som kan kigge mig i øjnene på et eller andet tidspunkt, og det er så Rosa. Du skammer hans datter. Vores eneste chance, Dina. Det var meget fedt, at jeg kunne sætte mig ind i rollen, og hun var på samme alder, havde det samme farve hår og sådan noget. Det var ret vildt at finde en bog, som næsten handlede om en selv. Og selvfølgelig at være med i en film, det er altså også en ret stor oplevelse. Men også lidt skræmmende nogle gange, at man ikke helt ved, hvad der skal ske, når man så bliver vist til verden, eller hvad man siger. Og så lave sjov med de andre skuespillere, det er altså også virkelig sjov. Du har en gave. Det er ikke nogen gave, at folk er bange for mig. Men det vil du først forstå, når du har lært, hvornår du skal bruge din evne, og hvornår du ikke skal.